vinterudflugt ned til Blushøj, et udsigtspunkt over Kattegat på det allersydligste Djursland, som man kan besøge, enten man er ude på en gåtur eller bare kigge ud over havet i retning mod Sjælland, eller vil fiske på stranden ned for Blushøj eller dykke. Det lidt specielle, det er, at man skal igennem den lille by Eltegårde her og dreje til venstre, hvor der står Blushøj Camping, og der er et blindvejskilt, hvor man let kan tro, at det er en blind vej ned til campingpladsen, men det er faktisk ned til et offentligt udsigtsareal ved Blushøj. Begrebet Blushøj dækker jo over en telegrafhøj i anførselstegn i gamle dage, hvor man tændte bål, hvis der var ufred og fjender i landet, sådan at naboområderne kunne se det. Og der var sådan en telegrafkæde af høje, hvor der blev tændt bål. Og jeg tør ikke sige, om den her Blushøj faktisk kommunikerede med Sjælland, som man kan se, eller det var en mere lokal høj, hvor man op ad kysten mod Grenå ville kunne få øje på det her advarselsblus. Men nu er vi så ned på vej forbi en af de to campingpladser, der ligger i Eltegårde, ned til den her lille parkeringsplads, hvor man dels har et fint udsigtspunkt over havet, og dels har adgang til havet. Og det er faktisk svært her på det allersydligste Djursland. Og her er der så endnu sådan en indikator, der kan forvirre. Det virker som om det er et lukket område ind til en campingplads her, men det er det faktisk ikke. Det er fuldt offentligt tilgængeligt. Man kører bare parallelt med campingpladsen her ned til. Vi befinder os på en af hagerne på det sydligste Djursland, samme hage som Ebeltoft ligger på. Som sagt er der kun 5 km til Ebeltoft. Og nede i det allersydligste, tæt på Gåsehage, lige over for øen Hjelm. Men lad os tage ud og se på sagerne først fra udsigtspunktet, og så siden ned fra kysten. Her lige oven for stedet, hvor man kan parkere, er der et udsigtspunkt. Sammen med et moderne Ebeltoft varetegn, sådan et forstørret æble her. Og fra punktet her, der er der en platform, hvor man kan se øen Hjelm ude i det fjerne. Der er nogle kystskrænter ned her, som giver en fin mulighed for udsigt. Ude i det fjerne ligger Hjelm, der er nok en 3-4 km over. Og hvis man panorerer op langs med kysten her i retning mod nord, så ligger Djurslands østkyst den vej på. Den modsatte vej, der er der højst 2-3 km ned til det, der hedder Gåsehage, som er det allersydligste, hvor Djursland forsvinder ud i Kattegat, det sydlige Kattegat, i retning mod Samsø. Så man kan se på skrænterne her, så er det krat, og det er ret utilgængeligt. Men det specielle ved det her sted, det er, at der er adgang til havet på den her, i hvert fald for lystfiskere, meget interessante kyst, og også interessante kyst, hvis man er ude på en gåtur. Lad os prøve at gå ned af stien til vandet herfra. Det kan ikke anbefales at tage båd med, fordi at man skal slæbe den her. Man kunne godt tage havkajakker med ned her, hvis man har mod på at bære dem ned. Det kan sagtens lade sig gøre. Men det er en sti af den beskaffenhed, vi kan se her. Den er forberedt, men man skal være villig til at gå lidt på nogle skrænter. Det er overhovedet ikke noget problem. Men lad os prøve at gå ned til vandet og se, hvordan den her djurslandske stenkyst er. Der er en 50 km stenkyst her på østkysten ud mod Kattegat, som er rigtig godt fiskevand. Og der er stort set ingen klassiske badestrande. Der er ved Drogby Strand nogle
et enkelt sted, hvor der er rigtig fin sandbund. Og så er der en af Danmarks bedste sandstrande oppe ved Grenå, der ligger en 20 km op ad kysten, hvor der er 5-7 km helt klassisk sandstrand, der vil mærke østvind. Det vil sige, at alle de dage, hvor der er vestenvind, er der læ her. Og det er faktisk det samme, der er tilfældet her i dag, den 4. februar 2016. Der er vestenvind, og dermed er der dejlig fin læ på østkysten af Djursland. Godt for fiskere, og godt hvis man ikke er interesseret i at blive blæst omkuld. Der er sådan et græsareal hernede. Jeg ved faktisk ikke, om det er offentligt eller ej, men i hvert fald et fint sted. Og så kommer man umiddelbart ned til stranden her. En stenkyst, jeg har sejlet i kajak langs med i sommeren 2015. Og det er simpelthen noget af det mest utilgængelige fra landsiden på de kilometer, der er her. Og det her er et af de få steder, det er muligt at komme ned til vandet. Tip til lystfiskere og svømmedykker. Og samtidig er det en interessant stenkyst med tang. Man kan på krak kortene over Danmark slå en kortfunktion til det, der hedder hybrid, så man får luftfotos af en kystnær havbund med. Og der kan man studere kysten som lystfisker og som dykker. Og det her er et af de gode steder med tangpartier iblandet sand og sten. Men nu er vi ned for Blushøj, og så har jeg ikke så meget mere at sige om det her. Det er bare en anbefaling til en tur, en helårstur. I dag er det vintervejr og godt vejr, men om sommeren også, hvis man vil fiske kyst og dykke kyst, og ellers bare en gåtur kyst. En klassisk, typisk djurslandsk stenstrand, sådan som den findes ud mod Kattegat på hele det østlige Djursland. 50 km op til Gjerrild eller Gjerrild Klint, startende her syd for Ebeltoft. Så dejligt øde. Der er lidt hårdt lys. Jeg prøver lige at våge pelsen og se, om jeg kan panorere op mod den anden retning der mod syd. Slut her fra Blushøj ned for udsigts- og Bagnehøjen, der ligger oppe på toppen af skrænterne. Jeg kan måske lige tilføje, at i klart vejr, der kan man se Sjælland over på den anden side. Jeg tror nok, det er Kalundborg, der dukker op. Men slut her fra Blushøj, 5 km fra Ebeltoft i sydøstlig retning.